Jeg har i dag fået et nyt sæt høretelefoner på mit bord. Det er Pioneer DJs HDJ-Q1. Det er en videreudvikling på den tidligere HDJ-X-serie, som var en kæmpe succes for Pioneer. Ligesom rigtig mange andre Pioneer DJ-produkter, så er det med DJ'en i fokus. Det ser man rigtig meget specielt ved Q1-modellen her, ved at den er lavet i et meget, meget hårdført materiale den har endda bestået sådan en eller anden amerikansk øh, øh, shock -test, så for at den er ekstra hårdfør. Det er rigtig lækkert, når man, øh, hvis man spiller hver weekend, at man ved, at når man kommer hjem fra byen, så virker den igen næste weekend. Ligesom mange andre Pioneer produkter, så har de her også et udvidet basfrekvensområde. Hvilket er en kæmpe fordel som de DJ, specielt hvis du spiller sådan noget festmusik med meget bas, så er det faktisk rigtig lækkert, at de lige har lidt ekstra i, bunden. De er super fleksible og meget, meget behagelige at have på. Og specielt den her fleksible mekanisme, som mange DJ's rigtig godt kan lide, er en stor fordel, hvis, øh, hvis, man spiller for eksempel 8 timer en aften, eller 10 timer, eller hvor, meget, hvor længe du nu står derude. Så til prisen er det her virkelig et sæt fantastiske højttalere, specielt til dig som er DJ.